Jens og Birgit har lovet at lige fortælle lidt om, hvad de beskæftiger sig med. Vi kan se, at de står her med en Volvo, og den hedder 210. Hvor lang tid har I haft den? Den har vi haft et par måneder. Allerhøjst 2 måneder. Og hvad har I beskæftiget jer med af biler før den? Masser af forskellige. Fiat 500, Opel og... Ja, Morris og Morris'er. Og Morris også, ja. Jeg tænker på, med hensyn til vedligeholdelse, er det noget, du sørger for selv? Ja, det kan det gøre. Jeg har kørt på værksted. Jeg tænker på, altså almindelig vedligeholdelse, det jeg tænker på, olieskift og tændrør. Det gør jeg selv. Og det gør det du selv. Gør du selv. Ja, det gør du selv, ja. Er det længere ture, eller er det sådan små ture, I kører? Det er sådan, inden for en radius af 60 km omkring Randers. Ja. Og det skal være godt vejr. Ja, det skal være godt vejr. Ja. Ja. Og Volvoen, det er sådan en, den står selvfølgelig ind om natten. Ja, gode står den ind om natten. Ja. Hvad så når, hvis nu man er på tur, man kan aldrig, det danske sommer, der kan man aldrig regne med, at det er godt vejr. Altså, har den været i regnvejr, Volvoen? Nej, ikke i den tid, jeg har haft.